Hej og velkommen til endnu et workflow. I dag der har jeg rigtig meget nyt og spændende, som jeg vil præsentere for jer. Og det kommer altså primært til at handle om den her lille bilreklame, som hedder Journey Before Destination. I dag skøjter jeg rimelig hurtigt hen over idéudvikling og research bag filmen. Det er jeg sikker på, at mange af jer er i forvejen rigtig gode til. Og så koncentrerer vi os om det tekniske workflow bag filmen. Og for at have filmen frisk i hukommelsen, så synes jeg lige, at vi skal se den. Derfor læn dig tilbage i de næste 30 sekunder, inden vi fortsætter. We measure time in moments, not in miles. The road is no longer a burden. The journey is no longer a task. It's a space reclaimed, a place to breathe, and a beginning of being. Journey before destination. Det første, jeg gerne vil have genereret, er et referencebillede af en bil, og det billede bruger jeg derefter til alle bilscenerne. Og til det har jeg brugt en model, der genererer billeder, der hedder Mystic Fluid 2.5. Der er en del af platformen FreePic. Det er bestemt ikke Mystic, jeg bruger til alle billeder, men det har jeg altså gjort her. Og som altid, så starter jeg med at kopiere min image prompt ind i mange forskellige billedgenereringsmodeller, for at se, hvilket der er bedst til opgaven. Og for det meste, der tester jeg Midjourney, Mystic Fluid, Google Imagen eller Google ImageGen 4, Flux og Ideogram. Midjourney er jo kun tilgængelig på deres egen hjemmeside, men de andre er alle sammen tilgængelige på et hav af hjemmesider, som samler AI-billede- og videomodeller. Og det kan fx være FreePic, som jeg har brugt, men der er også OpenArt, Crea, Hexfield AI og mange andre. Anyway, bilen her er lavet på en prompt om at blande en Volvo og en Lexus og give bilen en unik front. Derefter så har jeg lavet et logo til bilen, og igen der testede jeg alle de her image prompt, og den her gang der vandt ChatGPT, hvilket er lidt underligt. Jeg vil aldrig bruge ChatGPT til at generere for eksempel billeder af mennesker, da det giver sådan lidt et tegnefilmsagtigt look, men til det her logo, der virkede den rigtig godt, og derefter så udskiftede jeg så logo på fronten af bilen, så jeg ligesom havde en unik bil, inden jeg var klar til næste del. Og så går jeg i gang med at lave billeder af bilen i svenske skovlandskaber. Og til det der synes jeg, at Midjourney virkede bedst. Så jeg skrev en prompt, uploadede et billede til style reference af den stemning, jeg gerne vil have. Og så et billede af den her bil, som vi har lavet lige før, med det nye logo på, op i Omni Reference. Og det er jo så for at få de nye billeder, jeg genererer i det miljø, de skal være i, til at ligne referencebilen. Og her synes jeg faktisk også, at Midjourney gjorde et virkelig godt arbejde. I filmen er der en lille collage af de to, der sidder inde på forsæderne af bilen. Og de laver alt andet end at køre bil, for at understrege, at det ligesom er en selvkørende bil. Ideen om at blande off-road med selvkørende biler er nu, når man tænker over det, jo virkelig en rigtig dum idé. Det er ligesom to forskellige universer, der ikke helt passer sammen. Vi har AI, selvkørende, førerløse biler i et eller andet moderne, urbant miljø, og på den anden side er der man versus nature i sådan en off-road, kæmper sig op af bjerget i sin SUV, prøver at have kontrol med naturens kræfter. Men jeg har så merget dem i en mærkelig lille kombination her, i den her bilreklame. Og til at generere det par, der sidder inde på forsædet, der har jeg altså brugt Midjourney. Og imens jeg sidder og bakser med at få dem til at lave forskellige ting ved at generere videoer med prompting ud fra det her ene billede, så heldigvis så kommer der en alfa-version af en ny billedgenereringsmodel, der hedder Nano Banana.
Så min oprindelige idé var, at ud fra det her ene billede at skrive videoprompts, hvor de spiser morgenmad, eller læser bøger, eller det her par sidder og kysser. Og det var både en dum og dyr plan, da videoer er 1000 gange dyrere end billeder, og det er rigtig svært at generere en video ud fra noget, der ikke er på et billede. Og så havde jeg samtidig tænkt mig at bruge Kling 2.1 Master videogenereringsmodellen, og den er en af de allerdyreste. Men heldigvis så blev jeg reddet af bananen Gemini 2.5 Flash Image, som på det her tidspunkt er under navnet Nano Banana inde på noget, der hedder LM Arena. Og her der kan man teste de nyeste modeller i sådan en man kan blindteste de nyeste modeller for at lave en afstemning om, hvilke nogen der er bedst. Men man kan ikke selv vælge, hvilke billedmodeller der bliver brugt. Det vil sige, at det er kun 20% af gangene, at LM Arena vælger at bruge Nano Banana. Og derfor så skulle jeg selvfølgelig generere 5 gange så mange billeder, bare for at få dem, jeg gerne vil have af parret, der sidder inde i bilen. Men Nano Banana er heldigvis offentlig i dag, så jeg vil anbefale jer alle sammen at afprøve, hvad den kan. Det fede er dog ved at arbejde med AI-film, at der hver uge kommer nye, eller nogle gange flere gange om ugen, kommer nye opdateringer, eller nyt software, eller nye video- eller billedgenereringsmodeller. Og jeg har ikke prøvet nu at lave en af mine AI-film, uden at jeg halvvejs har måttet enten starte forfra, fordi der er kommet en model, der laver meget federe ting, eller er blevet reddet der er kommet en model, som har kunne hjælpe mig med at nå i mål med det, jeg gerne ville. Og også til at generere bilscenerne til den her film, der var der netop udkommet en opdatering til Kling 2.1, som giver sådan nogle meget mere dynamiske kameraføring i videoerne, og kort sagt laver nogle meget federe film. Og opdateringen er first and last frame, og her skal det siges, at andre videogenereringsmodeller, nogle af dem har også first and last frame, men det er nærmest kun Kling, det lykkes at lave noget, der kan bruges. Og det betyder bare, at videoen har 2 referencebilleder i stedet for 1, det første og det sidste billede. Og så skal Kling så bare lave en overgang imellem de 2 billeder, baseret på din prompt. Og netop til bilscener er det fedt, fordi så kan man tvinge kameraet til at bevæge sig fra sådan et stort wide skud af bilen og ind til close-up. Den laver stadig masser af fejl, men når det lykkes, så kan man lave nogle ret fede kamerature. Til sidst så skal filmen selvfølgelig redigeres, og billederne skal klippes, så der er energi og tempo i en bilreklame. Samtidig med, at jeg gerne vil have sådan lidt svensk aftenstemning. Og derfor er alle klip color graded til at matche hinanden. Så har jeg lavet en masse lydeffekter i Eleven Labs af bilen for eksempel. Motorlyde eller grus eller sådan en lille rumlen, som om man er inde i bilen. Og noget af det, der giver energi til en film, er at klippe hårdt på lydeffekterne, i stedet for at lade dem fade over hinanden og lave lydbruger. Jeg kunne sige meget mere om den her lille AI-film og hvordan den er produceret, men jeg tror, at det her det var det vigtigste. Og så i morges, der udkom faktisk en ny billedgenereringsmodel, som ser mega fed ud. Allerede da jeg havde genereret det første billede, gik jeg ind og annullerede min Midjourney abonnement, fordi det her, det tror jeg simpelthen er min nye billedgenereringsmodel. Og hvis du vil gætte, hvad det er for en, så skriv det herunder. Og derudover, så skal I bruge, eller kender du nogen, der skal bruge nogle AI-film, så sig endelig til, eller gerne vil have noget workshop, kurser og undervisning. Det kunne jeg godt tænke mig at lave meget mere af også, så skriv endelig til mig. Og derudover, så vil jeg bare sige tak for den her gang. Jeg håber, det kunne bruges, og vi ses.